ubehageligt. Det er jo sådan, når du går ud af døren, normalvis, så tænker man bare, wow, den er slem i dag. Fordi det er ligesom en støjmur, du bare... Hvis jeg som den, der bor her, kom. Må have det synes jeg vil være klogt. Kom herhen, så... Ja, tak. Ja. Så skulle det være, at det her, det generer os egentlig ikke. Vi lægger dårligt mærke til det. Men når vinden kommer i vest, så kan vi, at jeg kan justere lidt med min kone. Hun kan ikke, så hun går ind. Hun kan ikke være udenfor. Der er ikke, det er ikke til at holde ud. Det er alt for voldsomt. Det giver mening. Det er, så det, du oplever det i det her, det lægger vi dårligt mærke til. Men, så, som de siger sådan her, en hvilken som helst dag, hvis du vågner, det skal sådan nogle ældre mænd som mig jo i hvert fald gange mellem lidt op om natten. Ja, ja. Og hvis du skal det, og lige stikker næsen ud, så står en cirka det samme som nu. Det er døgnet rundt. Ja. Og så er det værst faktisk, at når vi her, hvor vi bor, alle lastbilerne og alle trafik, der kører hernede, lige her ved Holkebjergvej, den vej, som du kommer til at køre over lige om lidt, så går det op og op og op og indtil du kommer ud mod Vissenbjerg. Og vinden fra vest og den stigende trafik, der kommer op, det giver en fuldstændig ulidelig larm. Det er egentlig, for os, der bor her, det er langt, langt, langt det værste i forhold til motorvejen lige hernede. Ja, for der er jo den er jo gravet 20 meter ned. Ja, ja. Der er jo et hul derude, hvor der slet ikke er nogen støjværn. Ja. Ja, så det er derfra, det meste larm kommer. Men det er meget slemt, det er meget voldsomt. Jeg siger, jeg synes, det er det rigtige, I gør. Altså invitere ud, for at man kan komme ud og høre det. Altså, jeg har selv været der både i Hvidovre og i Kolding, som er de to, når vi går ind og ser på vores målinger, som har været de kraftigste. Og, men det betyder jo ikke, at der er i andre områder, for det er det jo. Men den støjpulje er bare desværre tømt. Men som jeg sagde dengang, jeg var der, man skal være forberedt, for lige pludselig, så er der sådan inden for transport, at så er der nogle penge ledige, og så bruger man dem jo. Og derfor er det godt, at I er forberedt.